Det var heldigt, var det hun? Hun havde godt ædet dråber tilbage. Jeg havde pengesnøver og ædet dråber og pengesnøver. Ja, pengesnøver kom hele tiden. Ja. Jeg tror, der er nogle af jer, der ikke har haft. Eller den livsnyder har jeg ikke haft. Jeg kan ikke huske, hvad der står. Skal jeg også stå? Der er for børn, og der er Disney. Det skal vi til at spille. Er du ved at lave løver? Ellers tager I børnespillet og sætter jer der og spiller. Det må du gerne. Det er jo ikke let. Det er jo ikke let. Men nu kan du faktisk få et nyt lidt. Man får et nyt premium. 199 kroner. Ja. Med 600 nyt børn. It is.